Løjs alle sammen, og velkommen til den video. I dag så er vi på MarkerV, og vi skal klare den 23. løve. Det er så den anden sidste, så ja, og der bliver så sindssygt godt ind med vores andre episode, så det er super fedt. Men vi har spændende med i dag, og jeg vil sige glæde jul til alle sammen, og dig, spændende. Hvad? Jeg vil sige glæde jul til alle dig. Og vi åbner lige en julekikker, ikke? Der er jo en dag tilbage. Ja, og så er det juleaften. Så har I egentlig fået, ja, jeg vil så sige, har I fået købt julegaver, og så vi har jo fået... Øj, giv lige en af dem. Nej, jeg bruger dem ikke. Har I egentlig fået købt julegaver til jeres familie, og så fik vi lavet en sindssyg stream i går i hvert fald. Det var sindssygt i går, Spinny. Hvor du var med. Ja, vi fik donatet, og efter streamen, der var der en, der donatet 110 kroner. Hvad var det, han hed? Jumper Lars for 3 eller sådan noget? Ja, Jumper Lars for 3, det var sindssygt. Julepind. Der er gemt 8 stykker julepind på mad. Rundt omkring på mad er det gemt 8 julepind, som du skal som er på et skilt. Når du har fundet de 8 stykker julepind, vil du automatisk vil tage til spawn, hvor du modtager din præmie. Helt lige nummer 23. Okay. Ja, der er et julepind her. Hvor? Det var bare det, jeg troede. Nå, der må være noget her rundt om. Ja. Der må være et eller andet. Og det ser sådan noget. Okay, der er en fishing pit. Ja, prøv lige at komme her. Hold, der er en heroppe, der er 3. Der er også en hen på taget. Ja, nu går jeg egentlig bare til dem, for jeg ved, hvor de er, og ja. Så kan I, hvis I selv kan finde dem, så kan I følge videoen. Er du klar? Ja, kom så. Tika. Ja, klar. Så går vi på taget nummer 2. I hvert fald. Der er også et herop. Hvor? Ja, der er en her. Lad os bare gå frem og tilbage. Gå hen til dem i hvert fald. Ja. Yeah. Og vi kommer nok til at streame senere i dag. Med Spinny i hvert fald, jeg ved ikke lige med Kost. Det kan også være, hvad han kommer med os her. Måske nogen for mange, det skal jeg ikke huske mig. Sådan der, så har vi 4 ud af 8. Og ja, der har været lidt boks her, så hvis I har været for mange, så har I nok oplevet op. Du missede en, Anne, du missede en. Hvad? Nej, den har taget. Du skal gøre sådan her. Jeg skal skrue ned. Gå ned. Jeg skal gå ned. Nå, er det sådan en trick en? Ja. Men hvis I har været med på Marco, så har I nok oplevet, at den har været lidt nede. Og det kan godt være, at jeg lød lidt træt, men det er så lige, hvad det er. Hernede er. Nej, jeg kan høre den. Jeg går faktisk ned til sidst. Tjekker lige, hvad der er nede hernede. Upsi. Sådan der. Har du taget den hernede? Okay, der kom lidt mærkeligt der. Der er lige lidt den rød. Så ja, Spinny, har du taget den der hernede? Jeg har taget 2 dernede. Har du taget den der hernede, det her? Hvor er ja. Og sådan. Hvordan kommer man op herfra? Sådan der, og så er der også en i det her hus. Inden bag der, ja, så har jeg fundet den der. Der er en her. Nej, vent lige. Har du fundet den? Jeg klikker ikke på den endnu. Jeg skal vise dig, hvor de 2 andre er. Jeg ved godt, hvor de er. Jeg har sat dem alle sammen mit. Hvad? Der. Hva? Bare gå på tryk på den anden der. Tryk jeg hernede. Hvem vidste, hvor yes. Det var? Ja, det er så lidt uheldigt det der. Det kan jeg godt se. Jeg er tidligere, du er klar, da jeg er 231. Hvad? Tillykke, du er klar, da. Hvad? Så bare tillykke, du er klar, da jeg er 231. Det skal jeg lige fikse bag så her. Ja. Så mange tak for at se den her video. Husk en like, subscribe, og så ses vi i næste video. Hej. Og streamer i aften. Hej.